Marie-Louise, du er garde her i Skjern Garden, og mange år har du været det? Jeg har været her i 6 år. Hvad er din funktion i garden? Til daglig der er jeg daglig leder, og så spiller jeg fløjte også samtidig med. Underviser du nogle af de små, der kommer ind, eller hvad? Jeg underviser i aspiranttræning i Mars. Det er sådan, når man kommer ind i Skjern Garden, så bliver man ikke garder lige fra dag 1 af. Man skal aflægge sådan en garderprøve. Ja. Kan du fortælle lidt om det? Man starter op som aspirant, hvor man har noget nodeteori og noget Mars-træning. Og når man når vi delingsførende og jeg vurderer, at man er klar til en garderprøve, så kommer man ind til en garderprøve og bliver garder. Det er noget med at kunne spille og gå i takt og... Ja. Ja. Altså, du skal primært kunne marchere selvfølgelig, lave vores vendinger, og så skal du tage instrumentet op og ned. Der er nogen, der spiller fløjte. Ja. Der er nogen, der spiller tromme. Ja. Og så er der den, der går forrest. Med jorden. Med jorden der. Ja. Er det de 3 dele, der er i Skjern Garden i dag? Ja. Lige nu er det. Vi håber jo på sigt, at vi kan få vores messing frem igen. Men det kræver, at vi er lidt flere medlemmer. Nu når du siger messing, hvad betyder det? Det er euphorium, bariton, cornet, trombone og blæseinstrumenterne. Når man skal optages i Skjern Garden, så skal man være musikalsk. Man skal være god til at gå i takt. Er der andre ting, man skal være god til? Så man skulle kunne være klar til at være en del af et godt fællesskab på tværs af alder og køn.